dengang vi ud i verden med en musikalsk børneteaterforestilling. Den handler om isbjørn, som lever alene på en flydende ø af plastik og affald, og den har det fedt. Der er en færge i fast rutefart, som forsyner den med slik og chips og tv og energidrik. Men den her vidunderlige færge, den er jo også med til at ødelægge isen. Der skal en stålsat snehare til, før at isbjørnen erkender, at det den i virkeligheden har brug for at overleve, det er en ven.